Goddag og velkommen hos Våbensmeden. Den er endelig landet. Rigtig mange har ventet på, at Paradinis halvautomatiske riffel her, den skulle komme. Og jeg har set den på messen i Tyskland for et stykke tid siden. Selve prototypen, men ikke den endelige model. Nu er den endelig landet, og jeg er helt op og ringe over den. Jeg troede ikke, jeg skulle have flere salonrifler. Det blev der så lavet om på. Sådan en her bliver jeg simpelthen nødt til at eje. For dem, der ikke kender Paradini, så er Paradini egentlig nok mest kendt for deres SP-pistol. Den mest anvendte og den mest vindende OL-pistol på markedet overhovedet. Har vundet OL i de sidste 30 år, tror jeg, eller sådan et eller andet. Gå ind på deres hjemmeside, så kan man se alle de her medaljer, der er. Den pistol har de i princippet pillet piben af, sat en længere pibe på, pillet grebet af og sat en kolbe på. Det betyder, at man får et aftræk, der er fuldstændig justerbart i alt, hvad der kan tænkes. Der er triggerstop på, hvor meget bevægelse der skal være opad. Der er triggerstop på, hvor lang bevægelse der skal være i efteraftræk. Der er selvfølgelig hårdheden. De reklamerer selv med, at man kan justere aftrækket fra 1000 til 1360 gram. Man kan få det væsentligt længere ned. Det kan justeres frem og tilbage, vinklen, ja, you name it. Det her aftræk er det bedste 22 aftræk, man overhovedet kan få for penge. Og nu er det så bygget ind i en riffel. Piben er lagt ind i sådan en liner her med en aluminiums shroud rundt om, og så er der sat en Picatinny skinne på toppen. Så er der lavet sådan en bøsning herude i enden, der dækker for selve mundingen. Der kommer vi til at lave en udgave her, hvor vi korter den her ned og laver gevind til lyddæmper, fordi efter min mening er det et must på en 22'er, og det skal jeg i hvert fald have på min egen. Kolben er lavet, så den er fuldt justerbar. Paradini laver nogle af de absolut bedste OL ISSF rifler også. Alt er justerbar. Selve kolbekarpen kører man op og ned her. Det var den, jeg lige justerede her. Man kan justere den frem og tilbage her fra en overall længde på 80 til 85 cm. Selve kindpuden kan justeres op og ned her. Når man har justeret den op og ned, så kan man rykke den fra side til side i den justering, der er herinde. Der kan man rykke den fra side til side, og man kan rykke den frem og tilbage, og man kan tilte den. Det vil sige, at man kan bruge den som højre skytte og som venstre skytte. Ladegrebet er ligesom på pistolen faktisk her, men her er det så erstattet med de her runde, så man kan bruge den både med højre og med venstre hånd. Udkastet vil altid være til højre. Det er det også på left-hand-pistolerne. Picatinny-skinnen, som sagt, her på toppen. Den leveres med 2 magasiner, 15-skuds magasin og 20-skuds magasin i polymer. Man kan få 5 og 6 skuds og 10 skuds magasiner til den også, hvis man ønsker det. Jeg kan ikke rigtig se nogen undskyldning for, at man ikke skal have et stort magasin, men det kunne være. På railen her kan man enten smide et rødpunktsigte på, sådan lidt som det her. Det er der nogen, der vil synes var fedt til sådan lidt dynamisk skydning. Nogen kunne måske finde på at bruge det til IPSC. Der giver det der mening. Nu står kolben faktisk rigtigt til den. Jeg selv synes, at det er klart fedest at have kikkert på min 22'er, så jeg vil nok, eller jeg kommer til at smide en Arken-kikkert på den her. Det fede ved Arken-kikkerterne, det er, at du får en kikkert med store justerbare tårne, men parallaksen kan stilles helt ned på 20 meter. Og når man så skal det, den er ikke helt høj nok, så sætter vi den lige derop. Sådan der. Så har man et perfekt anlæg til det. Jeg skulle nok lige have den lidt længere tilbage også her. Nu var jeg ikke helt opmærksom på, hvor jeg satte den på skinnen, men ja, sådan her. Man skal prøve det her aftræk, hvis man har en ambition om at skyde præcist med en salonriffel, så er det her cremen af cremen. Det bliver ikke bedre. Du får det ikke bedre end en Bow Action riffel heller, hvis det er det, man tænker. Virkelig, virkelig en fed riffel. Prøv at komme forbi og få den i hænderne. Mærk, hvordan det er. Jeg ved godt, den ser spacey ud.
Og det her skæfte var jeg meget skeptisk over i starten, men ergonomien kommer man bare ikke udenom. Det fungerer altså. Så kom forbi, prøv at få den i hånden, og så må I bare hygge jer med jeres haveskydning her i sommeren. Tak fordi du kiggede med.